Så tror jeg, at giraffen den er sulten. Det er en sulten giraf. For at få udvidet sit sprog, har dit barn brug for at have en voksen rollemodel, der støtter en udvidelse af sproget. Du kan lave en meningsfuld udvidelse ved at gentage, hvad dit barn siger, og fylde et par ekstra ord på. Sommetider vil det være nødvendigt, at du gætter dig til eller fortolker, hvad dit barn mener, hvis barnet udtrykker sig uklart på grund af manglende sprogfærdigheder. Her gælder samme princip. Du gentager sætningerne med det ord, du tror barnet mener, eller du spørger interesseret ind til, hvad barnet mener. Så tror jeg, at giraffen den er sulten. Det er en sulten giraf. Skal den spise noget mad? Jeg tror, det er en giraf, der spiser løbesejsmad. Men det der er ikke løbesejsmad. De spiser mælk. Spiser de mælk? Girafferne ikke. Men det der er mælk. Siger du også nogle gange mælk? Ja, men det trækker mælk. Ja, det drikker noget mælk. Så står den lige og drikker mælk fra en brun ting. Ja. Og den har også, kan du se giraffen? Den har også prikker på. Ja, og så er den brun. Og der har den prikker. Fordi så er den brun, og så er der ikke mælk. Og så har den et lang hals. Ja, og så skal der en Lego mand. Ja. Okay. Kan du se det? Ja, kan du se en orange legomand? Det er en orange legomand. Nannas far laver små udvidelser af sproget hele tiden. Da Nanna fortæller, at giraffen skal spise, får far tilføjet, at den er sulten. Nanna bekræfter udvidelsen og oplever de små forhandlinger om sproget som en del af legen.